Hej, nu vil jeg godt lave en video om Minecraft, så nu vil jeg bare gå i gang. Jeg er i gang med at lave stole og bord, eller stole og et bord. 4 stole og et bord, så lad os da bare komme i gang med det. Og den tager 20 minutter videoen. 20 minutter. Hvis I hørte det. Hørte I det? Hørte det? What the fuck? Jeg og Niklas lige. Og jeg havde faktisk lige ligesom Nikolaj lige. Hahaha. Kurs. Nå, ja, det er også fordi jeg er Nikolaj Niklas lille søn. 10 år faktisk. Hvis I går ind på internettet, så står også, at jeg er der. Men jeg håber, I vil fucking se en video. Og sådan noget. Den på YouTube har jeg bare ikke skrevet en lige, fordi det gad jeg ikke. Jeg tænkte ikke lige over, at jeg skulle skrive det. Nu kalder man jo mig bare Niklas Købers, ikke noget med lige eller noget. Jeg skal bare sove, og jeg kan godt lide Minecraft faktisk. Ej, det kan jeg faktisk ikke, men jeg spiller det bare. Jeg synes, det er sjovt. Nej, det er det faktisk ikke. Jo, det er det faktisk. Hvor er der før? Gås. Så kan jeg sgu da bare lige gøre sådan her, mand. Men der er sådan her til det. Sådan der. Sådan stæver man sig til midten. Ja. Og det er faktisk meget sjovt navn, synes jeg. Gå vidt svar. Hvad hedder du, Nikolaj? Nå, men bopsi. Jeg kan lige store bubs. Lige så store som babser. Hvorfor, Jonas? Hvor Nikolaj? L-I-E-K-A-A-S. Jeg har faktisk ikke nogen fætter. Det var faktisk sjovt, at man joke der. Den joke kan jeg godt lide. Jeg elsker at sige jokes. Nej, det kan jeg faktisk ikke lide, men det gør jeg bare faktisk bare. Bare lige fordi at det er faktisk meget sjovt. Bare lige fordi Og jeg er faktisk verdensmester i Minecraft. Det er jeg faktisk. Jeg kan godt lide det her spil. Det er ikke særlig sjovt nemlig. Kender I den joke? Det er faktisk, jeg kan faktisk godt lide det her spil. Det er faktisk ikke særlig sjovt. Kender I den? Det har jeg faktisk fået fra min far. Den joke har jeg faktisk fået fra min far, hvis I har hørt den. Hvis I har hørt ham sige det i en film. Eller et eller andet. Men det var sjovt, da han lavede en film om den der. Faktisk den der med ham der Dirk. Dirk Passer. Hvis jeg grinede af ham, så like. Like, hvis jeg grinede af ham. Like, hvis I har været til koncert hos ham. Like, hvis I har grinet af ham. Og like, hvis I har set ham i Dirk Passers film. Eller, de har lavet en film med Dirk Passer, så kan jeg godt lide. Den er rigtig sjov. Jeg sammen med ham den anden der. Og han kender nemlig en show, tror jeg også. Han er sjov, faktisk meget sjov. Og det er mig, der har været med i julekalender. Faktisk er det ikke mig. Det var ikke særlig sjovt, vel? Nå, det kan jeg godt forstå. Så mangler jeg bare de andre stole, men jeg skal nemlig også lave noget
creepy, det dyr. Jeg kan godt lide at få noget sæd. Nej, det kan jeg faktisk ikke lide. En mørelort, en mørelort, en mørelort. Fordi du er en mørelort, mørelort. Du er en grøn. Nu er der har en grøn. Altså, er det et problem? Er det et problem, at jeg har en grøn? Nej, det er jeg faktisk ikke. Jo, det er jeg faktisk. Nej. Hold din kæft, din lille bøsse. Jeg kan godt lide at lave numser. Jeg kan godt lide at sutte røv, for det kan man lade store bror. Husk like, hvis jeg grinede af ham. Altså, Nico. Man kalder ham Nico. Nico, det svin. Hey far, det er Nico. Okay, far. Min far, han er til koncert lige nu. Han er til koncert. Laver sin egen stand-up. Jeg kan ikke huske, hvad han gør. Han er god til det. Det der med fingrene. Men jeg laver bare det i skolen nogle gange faktisk. Jeg går faktisk i skole med nogen. Jeg går bare i skole med nogle af mine venner faktisk bare. Det skal forestille en banan, det her. Det er en banan. Det er et æble. Der mangler en brun. En brown. Og så er der bare sidste ting, og så viser jeg min by. 1, 2, 3. Der. Hej Nikolaj. Nej, far. Hej far, mand. Din abe. Det lød som om han sagde, din abe til mig faktisk. Like hvis jeg er sjov. Like hvis jeg ligner en lort. Like hvis jeg er en røv. Like hvis jeg ligner en lort. Like hvis jeg er en røv. Like hvis jeg ligner en lort. For det gør jeg. Kan du være lige flyve lige og kigge? Rigtigt. Okay. Oj, Herman, Justin Bieber, Jeg synes, at Justin Bieber var bøs, Justin Bieber var bøs, og han er Justin Bieber bøs, fordi han gør det i andres mund, og det er faktisk rigtig klamt. Ved du hvad, han er ved at bøsse ham der Justin Bieber, han er faktisk nede en mand, og det er faktisk rigtig klamt.
jeg skal lige lave nogle glas. Der er bare glas der. Og de der. Jeg går på Holdensberg væk skole. Holdensberg væk skole. Ja. Det er der ikke noget, der hedder. Ham herovre, han skal ikke noget drikke, men det skal ham her. Kun ham her og de andre 2. 3 mennesker skal have drikke. Det er faktisk første gang, jeg har læst sådan noget her, så jeg har lige downloadet Minecraft for 2 sekunder siden. Og det har jeg faktisk ikke. Og det var meget lang tid, har jeg nu filmet egentlig. Jeg filmer over Camtasia. Yes, ja. Noobs. Du er noob! What the fuck? Og jeg er noob. Jeg ved ikke, hvordan man gør noget faktisk. Jeg ved ikke, hvordan man gør noget faktisk. Ej, med dig. Lige for den her. Hvis jeg ikke havde skrevet forkert, så havde jeg kraftbarn. Hvor fanden har jeg lavet her? Nå.
hvorfor jeg var så stille der. Han er bare alt for træt. Lige meget. Ja. Ja, okay, jeg er alt for træt. Men jeg spiller sgu lige resten. Bukse lort. Ej, nu kommer der en dårlig sang. Hold lige kæft, Jonas. Lige når jeg er færdig med det her, så stopper jeg videoen. Ej, okay, jeg er lidt. Fuck, det vil jeg tage det der. Up the bar. Got my phone, hey, I'm already in my shake it down. Jeg kan godt lide lort. Godt lide at lave med lort i mine bukser, ligesom lille brud. Lille brother, lille... din little brother. Din little brother. Sådan der, så kan jeg lave sådan en. Sådan laver man sådan noget. Jonas, prøv at komme og kigge. Det jeg lige har bygget. Og så prøv at se, der er bananer og sådan noget. Det var lidt dårligt bygget. Bananer og sådan noget. Så er der glas. Glassene skal nok gøre, så der kan være vand ind i det. I'm gonna shake it ground. Jeg bor på Amager, ligesom Krammer, ligesom I'm not ready, I'm a shake good. Got my time. This. Ja. Men vi ses da bare, folkens.